Søren Lippert, kender du ham? Nej. Vært på TV2 News, bedre kendt som Carl Holstjam. En af vores yndlingsvært, vores nummer et vært på News PT, det kan jeg lige så godt sige. Klippet hedder Søren Lippert danser, og det kommer her. Jeg danser forhåbentlig. 10 personer med rockerrelationer er benhårdt derudad. Der er det sådan lidt 22 nederne, pas på, for jeg kommer direkte durk for News. Her kommer Carl Holstjam. Ja. Præcis. Det skal i den grad gemmes. Ja, altså, der er jo simpelthen så meget potentiale der. Altså, sæt noget musik til. Ja, det kan udgive den som gif. Ja, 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 ja. Så står han der, men du kan lige se, prøv at se, hvor smuk han ser ud. Han er altså benhård. Det skal han altså. Det er nogle meget, meget løse hofter, han kører sig der. Ja, men han er bare en meget adræt mand.